Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne pump fra Billy B. Her er vi fat i en helt klassisk pump, lige lavet med en åben tå, en peep toe, som I kan se her. Den her sko er lavet i olieret skind i en meget, meget flot lysbrun farve. Rigtig lækker i skinnet. Den rummer godt herude og lukker flot omkring foden, så der skin indvendigt hele vejen rundt i skoen. Hvis vi ser bagpå en lille hæl, skinbelagt, så den ligner en træhæl. Og ellers meget bløde og fleksible såler. Super flot og fræk lige at sætte en meget kulørt neglelak til. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.